Hej og velkommen til den her Team Fortress 2 video. Og ja, vi er tilbage med Team Fortress 2. Vi starter ud ved at spille lidt Spire. Ja, så er det den der. Okay, der ved vi. Men ja, det er lang tid siden jeg lavede Team Fortress 2 videoer, så jeg tænker, vi starter med Spire. Hvis vi kan se rækkefølgen. Vi tager Spire, Sniper, Medic, Engineer, Heavy, Demoman, Pyro, Soldier og Scout. Ja, det er så cirka den rækkefølge, jeg går. Og så vi nok har set, så har jeg fået min intro ind. Lad mig lige se, om vi kan. Sådan. Vi snupper lige lidt liv. Og så ellers bare videre. Jeg tænker, når vi har fået 10 point, så går vi videre med personer. Og så når vi har prøvet alle personer og fået 10 point med den her person, så går vi til næste version. Så jeg er på 8 lige nu. Og de rager bare, kan jeg se. Hvorfor det laver vores service ingenting? Nej, der døde jeg så. Nope. Lad mig se. Okay. Vi mangler 2 point, så skal vi til næste klasse. Okay, der er sikkert et link til mine venners kanaler, som også... Ja, mine venner, som også spiller Team Fortress 2. Det gik ikke så godt. Jeg havde ikke lige regnet med, at han huggede mig. Bare mit team nu klarer den med det point. Se hvem der hele tiden kapper. Okay. Det kunne han da også bare gøre. Oh shit. Der døde jeg så. Yeah. Jeg har 11, okay. Lad mig så se. Nu går vi sniper. Lol. Nope. Ej. Kan jeg ikke? Der fik vi et point. Så når vi er op på 20, så burde vi skifte. Ja, det gør vi. Jeg fik lige... Det galt sikkert rimelig godt, det der point. Nå, der døde jeg så. Okay. Nu skal der sikkert ikke lade en time musik på grund af. Nu får jeg det, man kalder et 360. Kan jeg sigte så? What? Det ramte ikke hovedet. Ja, men så tager vi jo bare sådan her. Lille loop. Ja, hvor er han? Ja, nu bliver jeg forvirret. Er han herinde? Dejligt, hvis vi lige kunne få nogle point her. Okay. Eller dø. Okay, vi mangler 5 point. Igen, så kan vi skifte klasse til Medic.
laver han? Han laver en ting. De har stjålet pointet. Okay. Det var 360. Jeg var oppe i luften i hvert fald. Okay. Det her, det er perfekt. Oh shit. Ja. Det kan jeg også bare gøre. Hvorfor det tager Witch ham ikke? Okay. Det kunne man også. Lige nu sidder jeg inde i min stue. Det er ved at være aften lige nu. Håber min... Nå jo. Jeg har ikke glemt at fortælle det. Min lyd er blevet bedre, kan I sikkert høre. Hvorfor bevæger jeg mig ikke? Det er selvfølgelig let for ham. Okay. Det kan det scout også bare gøre. Men det jeg ikke lade ske. Okay, der var ingen, der hjalp mig. Og det tager pointet igen. Okay, sådan. Her kommer det selve på 3. pladsen. Jeg mangler 3 point. Okay. Det kunne han også bare skrive. Selvom jeg har alle botsene, som burde cap automatisk, så dur det alligevel ikke. Hvordan? Det durede åbenbart ikke. Det var godt. Godt gået af mig i hvert fald. Godt gået af mig. Godt gået. Det takker jeg for. Det takker jeg virkelig for. Det var god hjælp. På grund af ham er jeg ikke død lige nu. Så det er da fedt. Hey. Nå, så er det en lille feud der. Ja, han er ikke feud, han er noob. Haha. Så er en lille noob. Du kan få en med din pande. Du kan få en med den her. Få en med min pande. Ja, du kan få en med min pande. Hvis du ikke hørte det. Det er derfor, man aldrig skal stå med ryggen til. Måske. Så skal vi lige... Vælg lidt, har jeg ikke tid på. Jo. Nu går vi medic, og det er meget hardcore taktik, vi går nu egentlig. Okay. Vi døde igen. Hvorfor angriber I? Hvorfor angriber I ikke? Jeg er battle medic. Jeg er ikke sådan en kanter, der healer folk. Du skal ikke skyde på mig. Lad os skyde på din doktor. Okay. Det kan du også bare gøre. Crushing you. Okay. Jeg går også shot. Det er jo ikke umuligt, som man siger. Okay, han skyder igennem. Han skyder igennem ting. Og lov op mere cap. Ups. Det kunne han også bare. Ja, det har allerede bygget sentries. Jeg har en taktik til, når vi går ind i. Det har jeg. Og jeg kom på førstepladsen i dag. Som medic. Eller ikke helt som medic. De rager godt nok. Så nu ruller vi.
Så. Nå. Nå, vi kan også bare save the control. Vent lidt. Vent lidt. Jeg beskytter vores point. Come on. Come on, dog. Okay, jeg beskytter bare vores point. Det er min rolle. Okay, mit skærm er ikke helt fuld åbenbart, så jeg kan ikke se, hvor meget ammo jeg egentlig har. Det er jeg egentlig vant til, så du skal bare blive. Så. Det var lidt charge. Vi er på en heavy. Navn Baltics. Som er really free to play. Jeg vil få crit der. Okay. Nu gider jeg ikke mere. Så. Oh. Nå, det var ikke en bot. Eller spy. Mente jeg. Snipe. Hello, my friends. Kan du få det? Okay. Du kan også bare dominere mig. Bellet har jeg ikke nok point nu. Nå, 3. Så går jeg videre til 3. klasse. Eller vent lidt. Jeg er det helt forkert på den. Nå, det er jeg ikke. Baltik. Lille noob. Søles. Det er løgn. Har jeg ikke nok point nu? Jeg mangler 1 point. Ej, sikkert en overraskelse. Jeg mangler 1 point. Jeg kan lige skyde dig. Jeg er bedre til at skyde end dig i hvert fald. Oh. Nå, jeg tog faldskade. Okay. Nu gider jeg ikke mere. Især ikke med dig. Ikke mere med dig. Og det er fiskeri. Du får hjælp, det er snyd. Ja. Nå, bare hjemme. Ja, fint her. Sådan. Der stod jeg så med Jupitercharge. Det var da bare fedt. Og nu burde jeg have nok. Jo, jeg har over. Nu går vi videre til Edge. 9 år. Da. Okay. Så, ja, vi danser. Okay, der kommer der en demo. Okay, jeg overlevede. Nu er det bare sneake. Okay, så. Bare hej det. Og det her sniper. Der er rigtig OP. Jeg har lidt. Åh nej.
Okay. Det kunne han også. Så er det hævn på Andy. Så jeg fik det hævn på ham, men ikke Andy. Det var da heldig skidt. Lidt. Gælder det som en person? Virkelig? Gælder det som en person? Okay. Det gør det så. Han har taget min shotgun. Det får han virkelig. Nå. Det navn gad ikke lige at vide. Så. Bum. Oh. Det var 2. Så. Nu skal vi lige lege stigangreb på den her heavy. Crit. Oh. Okay, det kunne jeg alligevel ikke overleve. Men nu dør han. Sikke en overraskelse. Jeg vil gerne have killet. Fordi jeg kender ham. Eller jeg gjorde det. Jeg kommer ikke med på kill. Det bliver et stok der så. Jeg kom heller ikke med på kills. Det er derfor vi er gode sammen. Okay. Nej. Pølsemix er ok. I stedet for ris og kajs. Okay. Nå. Ja, det vil jeg virkelig gerne have. Det er min mor, der sidder og skriver, om jeg gerne vil have pølsemix, så det vil jeg gerne have, brugerne. Det smager meget godt. Bum. Det var det bare. Hvad er det? Bum. Sådan kan det jo ske. Okay. Nej, ikke skriv til mig. Det kom jeg da med på. Det kill. Bum. Så tager vi lige de andre der. Okay, vi spiller lidt mere Etilia. Etilia dør. Jo. Så. Bare vi kan få nogle pointer ud af det her. Boom. Vi opgraderer lige her. Sådan. Kan lige destruere den her. Og så får vi betalt ud af den. Lidt ekstra. Der.
Det. Han blev så skudt. Så kan det er lidt dejligt. Så har man lidt metal. Så. Lad mig tjekke her. Okay. Han blev skudt. Det er fedt. Okay. Nu gør jeg det. I believe I can fly. I believe I can crash the sky. Første. Men min sentry døde så. Okay. Vi skifter klasse. Vi tager os heavy. 3 point ekstra på heavy. Bare for at gøre lidt her. Jeg er god som heavy, eller god nok, skal sagt. Okay. Tak. Okay. Nu gider jeg ikke mere. Okay, så er det The Witch, der healer mig. Eller ja, det er navnet. Så sagt. Man får alligevel mange point som heavy, så... Hvorfor ikke? Spil lidt heavy. Der var du. Hvorfor kan jeg ikke skifte? Okay, jeg kunne ikke skifte våben, men det er på tide, vi skifter klasse. 3, 2, 1, lige moment. Jeg ved ikke, om det var rigtig tid til at skifte klasse lige nu. Men det siger vi bare. Jeg er god som Debo, eller så sagt halvt så god. Og det gælder med gravity baner. Der kan det godt være lidt irriterende nogle gange. Han blev bange. Så. Det er lidt irriterende, at mine venner bliver bange, fordi så løber de. Hvad? Hvad prøver du på? Prøver du headshotten demo, mand? Det duer ikke. Okay, det. Vi fik her på Andy. For en gang. Jeg tror det. Okay. On a baseball bat. Lige siden jeg er gået demobanen og ellers andre klasser, så er det gået godt for vores team i det selve. Sådan der, så ja. Så, det var egentlig meningen, at jeg skulle skifte våben, men det gik ikke så godt. Så, der er lige der. Den vil jeg tage ham, hvis det er. Men ja. Not that you like. Skifter retning. Outer beams. Det var meget hurtigt, han fik mig, må jeg godt nok sige. Vi spiller lidt mere. Det må man. Eller ja, vi skal i hvert fald prøve alle klasserne. Okay, han er rigtig god, ham der Andy. Andy-mand. Det ser godt af. Det fik jeg lige boost op i luften af.
Okay. Nu gider jeg ikke. Okay, det kunne han også svare. Helt lille point til. Lille spare. Fint. Jeg har helt glemt det. Ingen andre bruger det. Ja. Det er derfor, ingen andre bruger det. Det er derfor. Vældigt. Nå. En hund. En lille hund. Okay. Jeg blev nakket af en bot. Det kan man også blive. Det er rigtig OP. Men nu skal det tid til at skifte klasse til pyroman. Haha. Så kaldes. Og jeg spørger mig sikkert over for hvorfor det jeg ikke har mit normale Spy Kids. Det er på grund af, at de simpelthen ikke helt er færdige. Det beklager jeg meget, for jeg har været inde på Trade Plaza og alt det der, men jeg kan ikke finde nogen, der gerne vil bytte eller vente i 15 dage. Jeg må gerne skrive, hvordan man kommer af med denne her forbandelsessenar. Fordi det er rigtig irriterende, at jeg kan bytte med folk, uden at skal vente i 15 dage på, at den kommer. Nå, men lad os bare tage ham her. Der er det ikke noget at drikke nogen. Ingen. Jeg dør. Okay. En medics kan heale mig, men jeg når ikke at dø. Hahaha. Distractions. Distractions? What? Det? Okay, jeg er stok. Batteriet er ved at være... nej. Sådan. Jeg havde åbenbart ikke nok batteri. Eller jeg har glemt at hente fra laderen. Hvorfor så ikke lige gå ud på et eller andet random tidspunkt. Og det er lidt surt. Jeg dominerer egentlig nu. Siden han har domineret også, så er det da... Så går det da meget opad. Okay. Han fik hurtigt hævn. Ham. Jeg gætter det på, det er en soldier. Destruction damage. Okay, han er god til at skyde i luften. Det er også på grund af... Er det ikke den sidste klasse? Nå. Vi glemmer scouts. Jeg gider ikke at spille scouts. Jeg synes, det er den dårligste klasse i spillet. Eller ja, det er en god klasse, men det er kun noobs, der spiller den. Så vi glemmer. Ja, så kaldt scout. Hvordan den er kedelig at spille. Hvordan det er kun noobs, der spiller den. Der. Credit to team. Så. Det kan man også bare gøre, hva? Det var meget blå, hva? Hvad? Mange spørgsmål, hva? Jeg er så træt af det her. Væk. Ja, det sker rigtig hurtigt. Fedt nok. Det kan jeg lave til scrap. Selvom der ikke helt er noget jern i det, men... Nå. Jeg ramte åbenbart. Yes, sådan. Jeg fik hævn. Det skete så rigtig hurtigt, men... Kan jeg ikke ærblasse ham? What? Det der er jeg virkelig træt af. Der er en heavy, der står lidt af en måde at gå, som jeg ikke kunne brætte i åbenbart. Jeg prøvede alt, hvad jeg kunne, men det duede ikke. Så. Det kunne da også ske.
Okay. Vi vil gerne prøve. Det duer ikke. Okay. Kunne nu skrue det, men okay. Det er perfekt timing. Vi bliver dræbt af en rocket jumper. Vi går rocket jumper. Med havlegeværet og det hele på. Så sagt, det her det er ikke en forberedt video, men det er stadig. Det ville godt klare mig, synes jeg selv. Lille administrator. Medic. Nå. En hund dræbt. Stakkels Andy. En hund gik nok på en anden. Det kan man også. Det er en anden måde at sige det på. Okay. Det kunne også bare ske. Der er nogen, der kapper vores sidste points. Jeg vil have. Yay. Det. Succes. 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 Det var en spy eller SWAT af MG. Jeg gemmer mig lige her. Det er den lige crit. Alle skriv Andy en eller anden af jer derude. Skriv Andy en noob, og jeg laver en special video omkring dig. Så bliver du meget befolket. Nej. Du bliver mere ubefolket. Så og ikke dig, Tobias, eller Theodor, eller Linus, eller hvem end for nogle venner, jeg har derude. Det gælder ikke, når en venner skriver det. På grund af, at de ser nærmest alle mine videoer, så. Eller det ved jeg jo ikke. Jeg ved ikke, hvor visningerne kommer fra. Det er det, der er det dumme i det. Okay. Jeg stjæler den. Ja. Kan jeg ikke? Kan jeg ikke tage den? Hvorfor det kan jeg ikke tage? Okay, nu er han her igen. Okay. Det var sådan rigtig let. Ramte ham ikke. Ja, jeg kunne høre, at jeg ramte ham. Skid. Så ramte jeg bare ikke. Nej, der har fået en long heater. Oh, perfect. Hej. Nå. Der tabte vi ellers. Jeg gør noget af det nu. Så. Det er original soldier. Så. Vi begynder. Det er sikkert den klasse, jeg er bedst som med originalen. Våbnene er gode, i hvert fald. Så der er rigtig brug for dem i en speciel bane. Hvis de er oppe i luften, så kan du bare gøre det her. Og jeg også lidt ved at forudsige, hvad fjenderne gør, så. Eller i hvert fald, hvad free to play gør. Den spiller jeg tit med. Kan jeg få crit? Det kunne jeg ikke. Okay. Okay, det der skal jeg virkelig meget have et screenshot af.
Hvordan er det der overhovedet muligt? Så, nu er han væk. Det er i hvert fald noget tid til når han respawner. Så burde han være i live igen. For noget tid. Okay, han kan stille mig, det kan man også. Der kan se en fjende, kunne jeg ikke? Det var rigtig let kill. Jeg ramte ham. Han har god taktik, men det du alligevel ikke. Fordi jeg dræber ham alligevel. Okay, hey, Mia. Okay, hvor kender han mig fra? Der skulle være nogle blå heroppe, jeg ikke helt kender. Jeg kan lige dele medics med. Hey, medic kill var. Så det er jeg lidt glad af det. Nå, det er Octo. Han det skete bare ikke. Nå. Det der, det kan ikke være rigtigt. What? What? Okay. Er der en regel? Now you just play who move too slow. Okay. Godt navn. Vil jeg lige sige til Andy, hvis du ser den her video. Eller der kender mig for spillet. Okay. Hvad prøver han der på? Prøver han på at catch et point? Mod en soldier, der attacker? Det er rimelig dumt, hvis jeg selv skulle sige det. Hvor er han? Kan jeg høre det? Boom. Okay, det kunne også bare ske. Hvad siger du? Til mikrofonen? Han sagde, at det bare med. Lad os se, om vi kan score 100 point. Og vi lige får et point hertil, så går vi til scout, tror jeg. Og prøve at se, hvad vi kan. Eller vi går nu. Så kaldt. Og jeg skal bare lige vide det. Theodor, han går altid scout for at irritere mig. Hvis I ikke ved, hvem Theodor er, så er det Dashboy version 3. Link i description. Okay. Så er jeg på Icepring Free Cam Recorder. Okay, lad os se, om vi kan score. Det scout. Så, ja, jeg er rigtig god skins som scout. Boom. Det kunne han i hvert fald ikke have overlevet. Okay. Og hvis jeg skulle vide det, så er jeg rigtig god som scout. Som I nok kan se, jeg reach alle. Så er jeg god sans for medics i hvert fald. I den tiden. Okay, det kunne også være sket. Det er altid soldiers, der klarer scout. Eller
Jeg kender ikke rækkefølgen. Men lad os lige se, om vi kan slå det. Eller om vi kan... vi skal se, om vi kan dominere ham. Nu døde jeg så. Jeg har ikke slået nogen rekord i at forsvare. Okay. Altid på den lyse side. Rinker. Så, vi har domineret ham. Jeg mangler en person. Fedt. Nå. Han døde så. Yep. Nogle gange giver Team Fortress 2 bare ikke mening. Eller det gør det aldrig. Jeg gider ikke dø nu. Lad os lige se. Det. Okay. Nu gider vi ikke mere. Vi har slået 100 point. 101 point nu. Og så er der en, der kommer i vej for os. Men ham... Ja, han vil være snart væk. Snart. Hov. Hvordan kan jeg komme med på det der kill? Så. Det... Jeg hader mini-crit. Vi kan se... Okay, 1-1-1. Det... 1-1-1. Det skal vi se, om vi kan slå. Lad os lige se. Står ringer nu. Så duer det i hvert fald ikke. Det bliver. Så. Væk med ham. Så. Nu tid. Legend. Det kunne også bare ske. Vi prøver at slå det her til. Lige om på gokken. Oh. Nu er det det, jeg er bedst som. At være spion. Så. Det var rigtig hurtigt stab. Okay, jeg skal bare have... Det her det er første video, det er blandet. Og så lad os bare have en video, hvor jeg spiller hver person. Der kommer sikkert til at være 10 videoer i den her sæson. Ja. Det her det er video med sådan, hvor jeg bruger alle klasser. Det var tæt på. Hvis jeg ikke er med på kill, så bliver jeg sur. Okay. Og så får jeg lige dernede, at der er et batteri med. Og jeg kommer hjem, så er der noget batteri med. Men det er sådan en hundbold, batteri. Ja, det er sådan en 9 volt batteri, står der. Men så vidt jeg tid, så er det 4 kantet, det der skal være der. Ja. Hvad er det? Jeg ser på min brændevarme også, eller hvad? Ja, okay, jeg har hørt det sådan et, du lægger ind med. Jamen, det har du. Jamen, må jeg komme hen og hente det, husk dig. Jamen, det gør jeg lige. Så gør jeg lige det. Ja, så... ja, jeg stopper og henter lyden, og det er lidt, så kommer jeg lige på det. Ja, det er bare noget. Det er fint. Hej du. Jeg har ikke engang brændevarme. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor det jeg ikke lige sagde noget der.
Men jeg tror snart det er på tide, at vi slutter den her video. Jeg fik det ham. Okay, jeg fik ham åbenbart ikke. Nej, det var en bot. Lad os se, om vi kan vinde spillet. Det vil være fedt i hvert fald. Så jeg fik det ham. Men jeg fik bare ikke pointet. Jeg glemte, jeg i gang med at lave en video, som sikkert har taget over 30 minutter. Eller det ved jeg ikke. Skal jeg bryde sig stykker og smide det i, og så smide det i, og smide det der på panden, og så smide panden i ovnen. Så vandt vi. Endelig. Vi kan slutte af med en god sejr i hvert fald. Okay, jeg tror lige var her. Ja, det er perfekt. Der er også mig her. Nå, men jeg vil sige, tak fordi I så med på den her video. Så vi ses i næste. Hej hej.